Velkommen til den her video. I dag der skal vi lave challenge. Videre til video. Så er det sten, saks, papir om, hvem der skal starte. Og det er saks, papir. Nu. Du starter. Jeg starter. Hvad står der? Spis en gulerod på 10 sekunder. Okay. Så har vi fået skrællet den her gulerod, så nu skal jeg spise den på 10 sekunder. 3, 2, 1 nu. Du plejer aldrig at spise gulerødder. Stop. Den er 10 sekunder. Den klarer jeg så ikke. Så nu står det 0. Spis en. Okay, spis en skæld på smør. Nej, en teskis. 3, 2, 1 nu. Er det godt? Synk det. Drik et glas mælk på 10 sekunder. 3, 2, 1 nu. Så står der 4-1, og det betyder, at... At jeg vinder tabt. Ja. Så du skal give mig en lussing. Hvor er det? Ej. Kom nu væk!